For at gøre nummer klar til at kunne sende, så skal man ind på kap.dk, og så går man ind under person, og man går så her, uden at skrive her i hvem, så går man hen i flere søgemuligheder, fordi vi skal nemlig kun søge på mobil. Så det går ned og skriver kun mobil, som I kan se, og jeg skriver her ved navnet, tager bare et tilfældigt navn, Peter, og trykker søg. Man skal lige søge på de fornavne, man selv har fået, men ellers så, problemet er nemlig, at den viser kun 1000 af gangen, og derfor skal man afgrænse søgningen. Det gør man herovre i venstre side, hvor man simpelthen tager en af gangen, så starter jeg så med Region Hovedstaden, og deler den op, som man kan kalde det. Som I kan se, København er stadig over 1000, så det skal jeg også dele op igen. Og så tager jeg endelig også og København Ø. Så kommer jeg hertil, hvor jeg endelig kan starte, og så trykker jeg Ctrl C, går ned i bunden, trykker næste, går herind, trykker Ctrl V, og så kommer jeg tilbage, hvor jeg kan trykke Ctrl A, Ctrl C, ned i bunden, næste, Ctrl V, og så tilbage A, C, ned i bunden og V. På den måde så kører jeg alle sider igennem til når 737, så går jeg tilbage til København 737, bare for at sige, når man når den side færdig, så er det jo København Ø, så tager jeg S, N, og går ned og tager NKV, Valby og København NV. Og når det så er kørt færdigt under København, og alle sammen simpelthen kørt alle sider ud, så går jeg tilbage til Region Hovedstaden, tager Hillerød, gør det samme. Hillerød kan jeg så tage en, altså på en gang, og det kan jeg også med Gladsaxe, Frederiksberg og så videre, ned til Allerød. Så når alle er kørt igennem og tømt, så går jeg tilbage til hele landet, og så tager jeg Region Midtjylland, og simpelthen samme måde ned over Aarhus, deler den op, som I kan se, Aarhus C, og så kører den færdig. Det jeg ender op med så, det er en masse data herinde, så det er hele Peter fyldt op med en masse navne herinde. Det er bedst, I bruger det, der hedder Mozilla Firefox. Som I kan se her, Mozilla Firefox. Og ellers så gemmer man egentlig bare det her tekstdokument, og man gemmer det egentlig bare med navnet Peter, eller hvad man nu hedder som fornavn. Eller ikke hvad man selv hedder selvfølgelig, men hvilket fornavn man har kopieret. Og så gemmer man det, og så sender det per e-mail i tekstdokumentet.